har begået en forbrydelse. Ja. Han har begået seksuelt overgreb. Ja. Og han har også begået et røveri. Mhm. Hvor lang tid vil du sige, at han skal i fængsel? Ham der? Ja. I Danmark? Ja. Livstid. Livstid? Ja. Hvis det er groft sex, så synes jeg, at han skal. Ja. Helt sikkert. Det er fordi, ham gutten her, jo, han er 22 år. Ja. Og han har begået en kriminalitet. Jamen. Og han har begået seksuelt overgreb. Og han har begået et røveri. Hvor lang tid vil du sige, at han skal i fængsel? Jamen, det vil jeg jo synes, han skal i 10 år eller sådan noget. 10 år? Ja. Hvor mange år synes du, han skal i fængsel? Det er sgu et godt spørgsmål. Det er sgu svært. Altså, jeg vil sige måske 5-6 år. Det er fordi, at den her mand her, han er 22 år gammel, og han har begået seksuelle overgreb og røveri. Hvor mange år synes du, han skal have i fængsel? De 12 år. Det er fordi ham her. Han har begået en forbrydelse. Ja. Han har begået seksualitet og et røveri. Hvor lang tid vil du sige, at han skal i fængsel? Så skal han jo sådan set bare aflives jo. Så der er ikke rigtig så meget andet. Ham manden her. Ja. Han er 40 år. Og han har begået en forbrydelse. Han har begået seksuelle overgreb på mindre og et røveri. Ja. Hvor lang tid vil du sige, at han skal i fængsel? Livstid. Livstid? Ja. Hvor lang tid vil du sige, at han skal fængsles? Ja, det er jo svært at sige, men altså, nu ser han jo noget bøs ud, og det er en meget alvorlig sag, hvis det er røveri, og så det er seksualitet mod børn. Men altså, straframmen er svært at sige, men altså, umiddelbart vil jeg i hvert fald sige ikke under 10 år. Det er fordi, den her mand her, han er 40 år gammel, og han har lavet seksuelle overgreb på børn, og så har han også lavet røveri. Hvor mange år synes du, han skal have i fængsel? Han skal overhovedet af. Det er fordi, den mand her, han er 40 år gammel, Ja. og han har begået seksuelle overgreb mod børn og røveri. Hvor mange år synes du, han skal have i fængsel? Også livstid. Også livstid. 100%. Okay. 100%.